Fredericia Postorkester er lige nu i gang med at gøre klar til deres julekoncert, som afholdes den 8. december. Det foregår herinde i lokalerne, hvor hele weekenden er sat af til at spille musik. Her skal vi have en snak om koncerten, og om det at spille på instrumenter og om historien bag orkestret. Vi er samlet herude på Døveskolen, eller Center for Høretab, hvor vi har brugt salen i mange, mange år til at øve med postorkester. Vi har to weekender, både for og efter, men i dag, eller i denne weekend, er der i forhold til vores julekoncert, hvor vi samles fredag aften fra 7 til 10 og gennemgår alle numrene i fællesskab. Og så her om lørdagen, der er vi så delt ud i instrumentgrupper, hvor vi så går i detaljen med alle vores numre, så vi kan blive rigtig godt forberedt til vores julekoncert den 8. december på Fredericia Gymnasium. Og der blev øvet på livet løs denne lørdag formiddag, da TV Lillebæl kiggede forbi. Postorkestret var delt op i flere hold, så de hver især kunne finde takterne til de toner, som musikerne bedst kan spille, uden for meget forstyrrelse fra de øvrige deltagere. Hele holdet skal nemlig være klar til den store julekoncert i december måned. Den holder vi over på gymnasiet kl. 3. Der er stadigvæk ledige billetter. Og vi har Henrik Goldsmith med som solist, og vi har Bo Valbjørn med, eller det er vores dirigent. Og så har vi også orkestrets egne musikere, der er solister. Blandt andet vores yngste medlem Kasper på 17, som er meget dygtig på klaver, men også xylofon, så han skal brillere. Og vi har to, der spiller klarinet solo, Bo og Jørgen hedder de. Og musikken ville naturligvis være noget, man kender fra den søde højtid. Der bliver gode juletoner. Der er Rudolf Around the World, så vi kommer både til Japan og til Kina og til Frankrig med Rudolf. Der er Disney Fantasy, så vi kommer ud i Disney-universet. Og så har vi flere forskellige også sange, julesalmer, så det er et meget bredt repertoire. Men både omkring jul, altså. Så der er også nogle udfordrende numre for orkester, som er lidt ved siden af julets temaet, men det bliver pakket ind i julestemning, sådan at vi føler, at julen kommer, når vi har spillet. Koncerten finder sted den 8. december, og som noget nyt afholdes arrangementet et andet sted end de vante rammer på Fredericia Teater. Ja, desværre er det ikke muligt. Vi har faktisk holdt det i 38 år på Fredericia Teater, men den mulighed er blevet væk for os, fordi at Fredericia Musical har så stor succes, så det er ikke muligt for amatørorkestre at være dernede. Og det er en lidt stor udfordring for amatørmusikken i Fredericia, at det ikke er muligt at bruge det mere, fordi det giver en anden økonomisk udfordring at holde det. Men vi har fået støtte af Fredericia Kommune til at holde det ude på gymnasiet også. For ellers var det ikke muligt for os. Selvom de spiller på et nyt sted, så bliver det med fuld musik i de flotte røde uniformer. Vi skal nu høre om historien med Fredericia Postorkester, der startede for mange år siden. For et år siden blev vi 65, men de 62 år var vi jernbaneorkester med DSB under fanerne, og mange af orkestrets gamle musikere har været ansat ved DSB. Men så valgte de ikke at have orkester under deres faner mere, og så blev vi adopteret af postvæsenet i Tavlov, blandt andet, fordi den netop var den her store pakkecentral. Så er der jo sket nogle ændringer med postvæsenet, så det er blevet til PostNord, og så den støtte, vi får nu, det er, at vi kan videreføre den gode danske røde postuniform. Den bliver ikke blå, så den lige pludselig har den jo fået et mere dansk islet, og et sådan en traditionsrig iklædning. Bettina har også været med på noderne i mange år. Jeg spiller euphonium,
som er et soloinstrument på den tykke instrumentside, altså en lille tuba. Og jeg startede med at spille, da jeg var 12, men i Vejle Garden. Men her i orkestret har jeg spillet siden 2005. Så det er så 14 år nu. Men der er rigtig mange, der både har spillet her i faktisk 50 år. Vi har tre, der har spillet her i 50 år i orkestret. Der er næsten lige så mange medlemmer i orkestret som foreningens alder. Der er cirka 55 medlemmer, men vi har altid plads til flere. Vi øver hver mandag fra 7 til 10 om på Nørre Allé skolen, Ulrup Bæk skolen og Nørre Allé afdelingen. Og I er altid velkommen og finder os enten på Facebook eller på nettet, ring til os, eller bare møde op. Og det er også muligt at få undervisningen via den kreative aftenskole, så det er ikke nogen hindring, hvis man ikke har spillet før. Og aldersspredningen mellem os, det er faktisk fra cirka 15-16 år. Vi har faktisk nogen, der spiller i 6. julegarden også, som også er med os. Og så har vi også Nestor, han er lige blevet 90. Så det er en meget, meget bred skare, som vi har plads til. Sådan lød musikken under de mange timer i øvelokalet, og når man sammensætter de forskellige grupper den 8. december, bliver det til noget af en musikalsk fest. Og billetterne til koncerten kan man nemt få fingrene i. Dem køber man på nettet på billet.dk. Man kan også ringe til nummeret til billet.dk, eller man kan også møde op i døren og købe det klokken 3 på den 8. december ude på Fredericia Gymnasium. Så kom glad. Rigtig god koncert. Jo, tusind tak. De øver sig på livet løs herinde i lokalerne i Fredericia. Det er postorkestret, der altså meget gerne skulle være klar med alle deres numre til den store julekoncert, der bliver afholdt den 8. december.